Hej alle sammen, og velkommen til live audition her hos SMC. Jeg hedder Emma, og jeg er casting director. De fleste af jer kender mig nok ude fra virkeligheden, ude i netværket. Frederikke, kan du høre mig? Jeg skulle lige tænde. Hej Emma, hej. Godt at se dig. Vi venter lige på... På chefen, eller? Nej. Øjeblik. Vi venter lige på den anden sanger. Nå, okay. Ja. Jamen jeg troede bare, det var mig i dag, faktisk. Nej, vi har ikke besluttet os endnu. Ja. Hallo! Anne! Hej Emma! Hvor er det godt at se dig! Ja, i lige måde. Det er så godt, du kan være med. Det er jo sådan en lidt anderledes måde at holde audition på. Ja, yeah. The show must go on. Ja, lige præcis. Sådan er det. Undskyld, men det var fordi jeg tænkte, altså venter vi på teaterchefen, eller kommer der en? Nej, jeg tager den i dag. Fedt. Ja. Skal jeg bare gå i gang, eller hvad? Vi skal lige have Britt på. Britt, er du der? Ja. Jeg har jo sørget for en live pianist til jer i dag. Okay. Det troede jeg bare ikke, man kunne. Er der ikke forsinkelse og sådan noget? Nej. Altså hvis ens internetforbindelse er hurtig nok, så kan man godt det. Okay. Ja. Britt, hvor er det fedt at se dig live. Det er altså virkelig noget helt andet end sådan en båndet pianist, ikke? Helt sikkert. Jo. Men jamen jeg går bare i gang, ikke? Så det er samme tempo som sidst, er det ikke det? Perfekt.
Ej, men Anne, du er en stjerne som sædvanlig. Tak, Emma. Sådan. Frederikke, Hej. hvad har du med? Det skulle jo være Mozart. Ja. Så jeg har taget noget med fra Schauspieldirektor. Nå, jamen, det er jo fint. Den kender Britta også, og så kan du bare gå i gang, når det passer. Ja. Britt, undskyld. Det er fordi, jeg tænkte, jeg kunne egentlig godt tænke mig i et lidt langsommere tempo, hvis det er okay. Altså nu ved jeg jo ikke så meget om musik, men jeg tænker måske ligesom Britt, at hvis man vælger at synge lige den her arie, så er det for at vise, at man kan synge hurtigt. Ja, ja. Altså, du bestemmer selv, Frederikke. Ja, nej, men altså, vi tager den bare i jeres tempo. Det er så fint. Ja. Okay. Frederikke? Altså, jeg bliver lige nødt til at stoppe dig. Altså, det er bare fordi, altså, lyden er simpelthen så forsinket, så jeg tror lige, jeg slukker for højtaleren, ikke? Og så må du bare prøve at hænge på, så godt du kan. Okay. Okay. Ja, men det klarede du helt fint. Tak. Ej, det var virkelig sjovt at prøve. Nå, men altså, al den spænding har givet mig kaffetrang. Så vi vil sige tusind tak til vores pianist, Britt Krog Grønnebæk. Så vil vi tage 5 minutters kaffepause derude, og så fortsætter vi
Nå, men Frederikke, hvor var det fedt at høre dig synge igen. I lige måde, søde. Det er Tak. længe siden. Ja, og den der kjole, sikke en farve. Altså, jeg har også virkelig lyst til at sige til dig, jeg synes altså virkelig, du er blevet meget bedre. Og dine kæbespændinger, de er jo faktisk væk. Tak, tror jeg nok. Ja, det er okay. Jeg ved godt, hvordan det føles at være der, hvor du er nu. Og der kommer helt sikkert andre chancer for dig, søde. Altså, nu tror jeg ikke, at den sag er helt afgjort endnu. Jeg er jo inviteret til audition lige så meget som dig. Ja. Jeg retter lige noget sprogligt, ikke? Det hedder, jeg er inviteret til audition lige så meget som du er. Og jeg anerkender fuldt ud, at det er din oplevelse. Jeg er den bedste sanger. Jeg er den bedste sanger. Det tror jeg nok. Du tænker sådan, jeg synes bare, du skulle skrive ellers at se dig lige en kære ven. Jeg er den bedste sanger. Jeg er den bedste sanger. Jeg synes bare,
Okay. Så nu er vi alle sammen faldet lidt ned igen. Og så kan vi måske blive enige om, at det hjælper ikke noget at slås. Her hos SMC går vi meget op i samarbejdsvillighed. Emma. Sødeste Emma. Jeg bliver helt flov over min reaktion. Det er jo bare, fordi jeg brænder så meget for det her. Ja, kære Anne. Det forstår jeg godt, og ved du hvad? Jeg ved også godt, at med en stor kunstner følger et stort engagement. Jeg vil altså også gerne sige undskyld. Det var ikke min mening at blive personlig. Nej, Frederikke, altså det er okay, selvom det er lidt sent nu. Det er også bare så fucking hårdt, når der kommer endnu en lockdown. Jeg skulle have sunget julekoncerter og nytårskoncerter. Og ved I hvad de siger? De siger, det var force majeure. Så hvad får jeg? Ikke en krone. Det er fandme også noget lort. Og det er også som om, at vi er fuldstændig glemt, når der bliver lavet hjælpepakker. Men hvor er det godt, at vi har internettet, sådan at vi kan holde auditions med et skønt publikum som jer, der sidder derude i dag. Husk at holde øje her på kanalen og tænd på notifikationerne, og så melder vi fra SMC ud, lige så snart vi er klar til at vise teaterdirektøren live i den virkelige verden. Når en sanger synger, så gør hun det, hun holder af. Synger flot og viser, hvad hun kan. Men når verden går af lave, smitter sanger som mink. Alle frøder på vildneten, når vi synger højt, når vi synger højt for folk. Kunstnere må holde sammen, hvis vi overleves
Ja, jeg muter lige. Ja. Okay, hun er gift med ham. Og hun er en størrelse ekstra small. Okay. Nej, så er det jo ikke til diskussion. Ja. Jamen ja, det siger jeg til dem. Okay. Hej. Hej. Det var Hej. lige teaterchefen, der ringede. Og rollen er besat til anden side. Tusind tak for jeres tid derude i dag. Det var så skønt, at I var med. Kan I have det rigtig godt. Hej. Det lød mega godt, skat. Gik det godt? Gik det godt? Jeg gider ikke snakke om det.